Og hej så alle sammen, og i dag så spiller jeg endnu en gang parkour, fordi at jeg har sagt til en af jer, at jeg godt vil lave en nummer 2 af det her parkour noget. Så det skal der nok også komme. Og i dag så starter vi oven på en cookie her, og en kage og et sværd og en økse. Så vi kommer egentlig bare til at lave noget parkour, og der faldt jeg lige ned i hvert fald. Så der blev også anbefalet, at jeg skulle spille noget Freakyville, Prison eller ikke Prison, men Skyblock. Og Skyblock skal der nok komme, ikke kongen. Men Prison vil blive meget besværligt, fordi Prison er normalt altid fuld. Men lige nu er der i hvert fald midlertidig offline. Så der skal nok komme noget Skyblock i hvert fald. Så jeg kommer egentlig bare til at spille noget parkour her. Jeg har ikke så mange spørgsmål. Jeg har desværre kun 2. Fordi at jeg ikke rigtig har haft mulighed til at spørge flere personer. Så ja, I må klare 2 spørgsmål. Så ja, lad os komme med det ene. Og det første er, hvornår jeg laver face reveal. Og det har jeg sagt, eller jeg har ikke sagt til jer, men det vil der nok komme, når jeg kommer op på 100 subs. Der hvor at jeg skal lave challenge, for der bliver jeg jo nødt til at, hvis det er noget, hvor jeg skal spise en chili, så bliver jeg jo nødt til at sidde der. Så det skal nok komme der, ja. Og så er der, spiller du andet end Minecraft? Og ja, det gør jeg. Jeg spiller noget, der hedder Paladins og Agar.io, eller Agario, som det også bliver kaldt. Men jeg er bare ikke god til nogle af delene, så det eneste jeg er lidt god til, det er nok Minecraft. Men det er faktisk rimelig besværligt at sidde her og skulle tale samtidig med at spille. Så det kan godt være, at der er mange YouTubers, der er sygt dårlige til PvP. Men jeg plejer at være rimelig god til parkour, men når jeg sidder her og snakker samtidig, så plejer det ikke at gå så godt. Så jeg tror sgu, det er problemet til, at der er mange, der ikke rigtig er så gode. Og jeg kan se, at der er en Herobrine inde. Og Herobrine siger, Jesus still exist. Og yeah. Så har jeg faktisk ikke rigtig flere spørgsmål. Og der skal nok komme en Skyblock video om en time eller 2, ved jeg i hvert fald, hvor den bliver lavet, men det er ikke sikkert, at den bliver lagt ud med det samme. Fordi at lige nu er der problemer inde på den server, jeg skulle spille på. Altså Freakyville. Jeg kom til at lave en kæmpe fejl, før at jeg startede videoen. Så det gik egentlig helt amok. Men ja, så jeg sidder egentlig bare her og spiller lidt, og det må I se med på. Så ja, der er ikke så meget at sige. Lige nu vil jeg faktisk bare ønske, at jeg kunne tage en kæmpe bid af den der kage. For jeg har mega meget lyst til kage lige nu. Ja. Og undskyld, hvis I kan høre nogen i baggrunden. Jeg ved ikke, om I kan, men det kan jeg i hvert fald selv. Det er fordi, det er min familie. Min store familie, som bare lige løber rundt, og jeg har ikke rigtig mulighed for at lukke dørene eller noget som helst. Så det må I lige klare jer med. Deal with it, som det også bliver kaldt i slangsprog. Så ja, hvis I gerne vil have endnu mere af det her parkour, så kan I altså skrive i kommentarerne, eller komme op på likes. Så ja, den sidste video af det her, der kom op, fik i hvert fald 5 likes. Så hvis den her video også kommer til at få 5 likes, så skal der nok også komme en op. Men lad os se, om vi kan komme op på 6 likes næste gang, der bliver lagt det her op. Men den her prøver vi lige bare 5 likes i hvert fald. Så ja, der er egentlig ikke særlig meget, man kan sige her. Jeg har ikke rigtig fået sagt noget. Jeg har bare lovet, at jeg vil være aktiv her på kanalen, og at der vil komme en video op hver eneste dag. Jeg vil i hvert fald prøve, jo mindre jeg er syg eller et eller andet. Så har jeg desværre ikke mulighed for det. Men hvis jeg endelig ved, at jeg er ved at blive syg eller noget, så skal der nok blive lagt 2 videoer op i stedet for 1. For eksempel kan det godt være, at der bliver lagt 2 op i dag, fordi at jeg har mulighed for at lave det, og jeg har tid. Så
I skal nok regne med, at der kommer endnu en video op efter det her. Bare ikke lige efter. Lidt efter. Men jeg har i hvert fald et helt videosted fyldt med videoer, som bare er klar til at blive lagt op. Hvis det endelig er. Så lige nu laver jeg egentlig rimelig mange fails, men ja, hvis I gerne vil have, at jeg skal lave en build battle, for det er blevet rimelig kendt her for tiden faktisk, inde på Hypixel, så skal jeg faktisk nok også, det har jeg nok tænkt mig at lave, uanset hvad. Så ja, hvis I gerne vil have noget build battle, så kan I få det, for det vil der nok blive lagt op i morgen. For det jeg kommer til at spille i dag, det bliver for det meste nok lagt op, så det var egentlig alt for i dag. Ses!